Jeg kørte til Pugemølleå her lidt nord for Assens, fordi at i dag skal der sættes havørredsmolt ud, og jeg skal ud og stå vagt. Så se med, det bliver sjovt. Det er så dem her, vi har sat ud. De her små havørreder her, som vi kalder smolt. Så I kan se, at den er sådan helt sølvagtig. Og det er en havørred, det er jo den går op i vandløbene, og så ligger den sin æg, og så bliver det først til en bækørred, og når de så når i det her stadie her, som smolt, når de smoltificerer, så er de klar til at gå til havs. Og ja, nu er vi sat ud hernede ved Pugemølleå, og de vil ret hurtigt søge ud mod udmundingen og ud i havet, og det vil vi også meget gerne have, de gør. Der er overlevelseschancen nemlig størst. Der er ikke så mange rovdyr, når de finder dem derude, eller de har i hvert fald mere mulighed for at svømme ud på dybere vand og komme videre. Når man lige hurtigt går en tur her langs kanten, så er nogle af de smolt, der står helt inde ved brinken. Dem kan man sådan lige nærme sig forsigtigt for at se, om deres flugtrefleks, den er begyndt. Flugtrefleks, det tror jeg det hedder. Jeg ved det faktisk ikke helt rigtigt, om hvad det rigtige biologiske begreb er. Men man kan sådan se, om de er begyndt at vise, at de er bange for den store skygge, der kommer op på land. Og hvis de er det, så er det bare et rigtig godt tegn. Så det er jo fedt at se, at når man lige går en tur her langs brinken, så er de begyndt at flygte til højre og venstre. Det er kun et godt tegn. Så er det ved at være slut med min smoltvagt her ved Pugemølleå. Det har bare været super hyggeligt her, super dejligt at gå her ved åen og nyde solen. Og ja, jeg er jo en havørredfisker, der godt kan lide at tage en havørred med hjem til middagsbordet en gang imellem. Så hvis jeg godt kunne have lyst til at blive ved med det, så er det også vigtigt, at jeg bakker op omkring det her. Så det har jeg gjort i dag på min måde. Selvom det ikke skal være nogen hemmelighed, at jeg helst så, at vi bare reddede vores natur, så det ikke var udsætninger, der var nødvendige. Men ja, lad os se, om vi når det i min livstid. Hey, tak fordi I så med.